ho! Deres med jeres små børn! Hej og velkommen til Fætter og Fætter Videos. I dag så skal vi fyre med en eller anden slags ting. Ja. Og jeg filmer. Fætter han har fået den store af og fyrer den af. Derfor. Ja. Det er flot at se på ham. Ja, Fætter. Det her. Har jeg gjort det forkert? Nej. Okay, godt. Og imens Fætter han lige er ude at hente den, så klipper vi. Og klip. Sådan, nu er vi her. Skal vi lige klippe. Og vi er skudt. Fætter. Vi er skudt derovre. Der var flagstangen der. Ja. Og den landede lige her. Ude på marken. Ude i ingenting. Derfor. Bag mig. Det var så ret god. Men tror du, vi skal se en gang til? Jo. Måske med noget større. Ja, så løber vi nu. Fuck, nu knapperen gik op. Ja, hej og velkommen til igen. Så skal vi prøve med en ny raket. Større. Yes. Det betyder ikke, at den kan blive. Og jeg valgte den. Ja, det var et rigtig godt valg, synes jeg selv. Og vi håber, at der kan holde i. Eller at den eksploderer. Jeg ved faktisk ikke, om den kan det. Okay, nu burde det snart ske. Klar? Ja, Fætter. Det kommer altså ikke luft ud. Bare du være sikker. Ja, ellers var det her. Ja, sure. Man skulle lige være sure. Hvad? Man skulle lige være sure. Ja. Ja. Okay, det vil vi ikke snart fyre. Ja, lige om lidt. Kom nu. Kom nu. Den er også meget større, så skal den bruge mere kraft. Mere luft til at komme op. Fætter, min finger så fast ind i dit stativ. Det er du våd? Ja, faktisk. Jeg løber lige derhen. Nej. Ja. Ja, okay. Vi viser lige ruten. Bum. Ja, Helt vejen ned gennem træerne. ja. Okay. Hey, Fætter. Skal du mere vand i? Kan du se det? Det ved jeg ikke. Nu er vand i her. Jamen, jeg tror, det var det for den her episode. Nej, Fætter, jeg slutter. Jeg tror, det var det for den her episode. Og nu skal jeg altså huske at like. Ja, og fortælle til jeres venner. Ja. Det vil vi nemlig gerne have. Ja, og nu kommer raketten og dræber jer! Hej og velkommen til Fætter og Fætter Videos. I dag så skal jeg prøve at fyre med en vandraket. Ja, og det er mig, der filmer. Fætter, han skal. Det er hans. Ja. Og så fyrer jeg bare på. Kom så, Fætter.
Nå, prøv lige at sætte hovedet til øret. Og så rent det op. What the fuck? Nej, men det sker ikke noget til. Ja, der kommer luft. Nu finder vi en anden. Peter, træk i pinden. Den her? Ja. Ah, Ej, det kommer ikke så meget ud. det er det, hvad med videoen skal stoppe. Det filmer først nu. Hej og velkommen til Peter Videos. I dag skal jeg prøve at filme en vandraket. Ja, og det er mig, der filmer. Ja. Peter, han har så taget den med. Så han filmer. Fætter, du får æren af at fyre den af. Kom så. Og det kan godt være, at det ser lidt anderledes ud, end der hvor det plejer at være. Hvad? Nå ja, det er fordi det er hjemme med mig. Der er meget flot herude på landet. Jeg tror, jeg skal til flyve. Hvad? Ja, hvad? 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 Okay. Nej, Peter, jeg synes ikke, du skal gøre det på den måde der. Oh my god, nu vælter det. Læser også for meget. Jeg holder det. Ej, det er helt ærligt. Kom så. Jeg kan regne med, at den vælter. Okay, Peter,